Jeg hedder Mads Roskov. Jeg har to forskellige firmaer. Et, der hedder Roskov Inventarsnikkeri, og et, der hedder Roskov Byg. I Roskov Inventarsnikkeri er vi ca. 30-35 medarbejdere. I Roskov Byg er vi ca. 15 medarbejdere med 6 murer og ca. 10 tømrere. Da vi skulle have nyt regnskabsprogram, valgte vi Economic frem for vores tidligere offline-system C5. Det gjorde vi af flere årsager. Vi gjorde det, fordi at vi kunne tilgå systemet online, bare vi havde en internetforbindelse. Jeg kunne tjekke salgstal via programmet. Det var let overskueligt at følge udviklingen, se om fakturer var kommet ind, bare vi havde en internetforbindelse. Vi kan helt sikkert også skræddersy en løsning til din virksomhed, så du kan arbejde smartere. Læs mere her